I Danmark er der godt 600.000 tamkatte, og næsten lige så mange myter om dem. Men hvilke er sande, og hvilke er forkerte? Så jeg synes, det er lidt trist, når man har nogle katte, som man kan se. Jamen, de ved jo godt, hvor skoen står. Så det går lige ligesom som zombie-agtigt. De går til skoen og napper lidt og går igen. De får ikke den optimale næring og stimulering. Og hvordan giver man en kat det allerbedste liv? Altså, vi anbefaler, at man får et sundhedseftersyn af sin kat en gang om året. Hvor man får tjekket sin kat igennem og eventuelt får den vaccineret alt efter, hvornår den har været vaccineret sidst. Det er det, vi anbefaler. Det ser vi nærmere på i Det Kattens Liv her på DK4.